Tutorialen viser, hvordan man laver en skitserendering med default scanline rendering og en et lys, et skylight lys. Skylight lyset ligger herovre under lights. Man skal skifte til standard og så tage det her skylight, og det kan vi starte med at sætte ind bare der. Jeg laver et plane, som min genstand skal stå på. Laver det meget stort. Og tegner den genstand, jeg nogle gange skal have stående. Jeg åbner mine materials. De her materials er jo Mental Ray materials. Og før jeg går i gang med den, så skifter jeg ved at trykke F10. Så går jeg nederst og skifter min renderer. Det skal ikke være min Mental Ray renderer, det skal være den default scanline renderer. Og så lukker jeg igen, så kan I se, så forsvandt alle Mental Ray materialerne herovre. Jeg kan gå ind og trykke på den første over på Argent Design, og så i stedet for vælge et helt almindeligt standard materiale. Og tager og kopierer dem rundt. De har samme navn, så jeg kalder lige den første for flade, den anden for ting. Så vælger jeg det her produkt, og jeg kan vælge, at den skal være en lille smule mørkere i diffuse. Sådan deroppe, jeg vælger, den skal være helt hvid, min flade, og trækker den over på fladen. Så vælger jeg, hvordan jeg nogle gange vil se min tegning. Hvis jeg renderer nu, så er der ingen lys kastet tilbage, så jeg mangler at gå op under rendering og vælge den her Light Tracer funktion. Den er så aktiv med det samme. Jeg trykker, og jeg kan nu render et billede, som ser sådan lidt skitseagtigt ud. Sådan der. Hvis man gerne vil gøre den her T-potte pænere, så kan man gå ind i modifier-listen og give den flere segments. Og man kan i modifier-listen heroppe tilføje en shell, som giver en tykkelse på kanten. Nu skal den nok ikke være mere end 0,5. Og så får den en tykkelse, vi kan lige tage låget af og prøve. Og så kan vi lave en ny T på det. Her. Den har samme størrelse, cirka, og der kan vi lige tage og flytte T på den herhen, og så sørger vi for, at den kun består af låget, som så kan lægges hernede. Og tutorialen er færdig.